Hej guys, og velkommen til den her video. I dag skal vi smage hver slags tyggegummi fra kiosken. Altså ikke sådan hver evig eneste, så alle tyggegummierne er tom, men sådan hver slags af tyggegummierne. Så en af hver slags. Så lad os så begynde video. Okay, lad mig lige række. Okay, det er også lidt dårligt. Okay, nu skal vi smage. Det er den her stik her. Jeg skal altid Men jeg vil gerne lige prøve at gøre det der slow motion. Okay, det var ikke slow motion. Whatever. Okay. Lad os se, hvad har vi? Vi har jo den her, vi har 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 den her. Det var lidt hurtigt, men lige meget. Nå, jeg synes, vi skal starte med... Og jeg tager det bare ud, så jeg kan smage flere og flere. Jeg synes, vi skal starte med den her. Lad os få åbnet den. 3, 2, 1. Wow. Magi. Så det her er en lille bold. Tyggegummibold. Så lad os smage den. Jeg viser, hvad der er inde i. Au. Den har tyk på. Jeg kan ikke vise, hvad der er inde i på den her, men det kan jeg på de andre. Og det er noget marmelade. Jeg kan den her 7 ud af 10 på grund af. Det smager godt. Lidt mærkeligt. Og jeg kunne ikke engang tykke på den, det gjorde op. Jeg kan lige så godt have den i munden til næsten. Lad os lave den værste. Den her. Okay. Jeg er klar. 3, 2, 1. Åbne. Det her ser meget klamt ud. 0 ud af 10. Jeg kan ikke engang se på den. Okay. Den næste, det er den her. Er I klar? Jeg har glemt, hvordan det ser ud lige, så lad os se, hvordan det ser ud i 3, 2, 1. Nu. Okay, det er brunt. Ikke? 3, 2, 1, nu. Jeg tror, der er marmelade inde i, eller jello. Den her smager faktisk rimelig godt. 9 ud af 10. Den næste, det er den her cola tyggegummi. Så lad os få åbnet den om 3, 2, 1. Okay. Jeg gider ikke have den her ud i munden. Nå, er I klar? 3, 2, 1.
tror, det er sirup. Det er cola-sirup. Syv, nej, 8 ud af 10. Okay. Næste, nu kommer der 2 ud af de stærke. Men vi starter med den her. Nej. 3, 2, 1, nu. Okay, den er lyserød i. Klar. 3, 2, 1. Jeg skal lige vise, hvad der er inde i. Jeg kan ikke engang trykke på det her. Okay, det er surt, det kan jeg ikke. Jeg kan overhovedet ikke kigge på det. 2 ud af 10. 2 ud af 10. Jeg kan ikke kigge på det her. Og jeg gider ikke engang at smage den her. Det er helt seriøst, det gider jeg ikke. Ups, jeg skulle have gjort det der, men den er brun. Okay, det er endnu sur. Men det giver 3 på grund. Lidt. Okay. Undskyld mit hår, det har ikke rigtigt, der er en lang historie, bla bla bla. Og den her, så kommer næste, det er den her. Dino æg. Så lad os lade 3, 2, 1. Okay, jeg kan faktisk... Jeg har ikke smagt det her i lang tid, faktisk. Så er jeg klar? 3, 2, 1. Jeg skal vise, hvad der er inde i. Mange tyggegummierne er gel, så... I ud af 10. Så godt. Nu har vi smagt alle de små tyggegummier. Nu er det de store. Dum, dum, dum. Okay. Vel er de små som vandt. Det er helt klart dinoægget. Og den her. Jeg tror det smagte så godt. Resten var ikke særlig god. Og nu den her. Og jeg må kun vælge en på de her. Lad os starte med den blå. Den har jeg aldrig smagt før, tror jeg i hvert fald. Eller var det en grøn? Jeg er ikke sikker. Nu smager vi. Jeg skal passe på, at jeg ikke drikke det. Vent, der står også, man får blå tunge i det her. Og det er godt. Sådan den ser ud. Skriv i kommentaren, hvis I har smagt de her blå. Eller like videoen. Det kommer op i næsen. Og det brænder. Okay, den er meget stærk. 5 ud af 10. Den var meget stærk, den der. Den bliver 5 ud af 10. Jeg har smagt den her. Sådan her, så nu er den 3, 2.
Okay, den smager godt. Den er stærk stadig, men ikke lige så stærk, så det kan blive en 8 ud af 10. Yummy. Sidste, det er den her. Let's go. Subscribe, hvis I kan lide Ronaldo. Okay, men stadig ikke. Like, hvis I kan lide Messi, og subscribe, hvis I kan lide Ronaldo. Sådan den ser ud. Det ser lidt det samme ud, men det er den her også. Og det her er den anden, så tag ting. Mm. 10 ud af 10. Okay. Så den har vundet. Men er alle tyggegummierne. Også de små. Den der har vundet af den her. Helt seriøst. Så godt. But anyways, det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Adios, amigos.